der er kun én i dag. Ej, for helvede. Nej, der er faktisk faktisk to. What the fuck? Hvor kom den? Boom, der er faktisk tre. What the fuck? Hvor kom den fra? Ja, vi er lige kommet. Så banker vi der, og slår vi os ind i smug. Og så kom vi. Ej, for helvede. Okay, vi starter bare. Vi skal have til, hvem der kan. Vi går næsten i længst ud. Vi er meget kolde. Tusind og Christian, den har en blyant. Er det ikke flotte farverne? Det ligner sgu da. Skrald, skrald, blyant. Og vi starter bare nu. Ej, nej, jeg er ikke klar nu. For okay, så der var så vente lidt. 3, 2, 1, nu. Karl, hvad laver du? Så er du danser. Du sidder... Hvad fanden? Kæft, jeg tænker sgu ikke lige, at vi gør det her for tid. Jeg vil have faldet... Det er ved at falde ud! Nej, for andet! Hvor dårlig. Der døde jeg. Døde du? Ja, jeg døde. Ej. Okay, så skrid. Vi skal jo spille to runder, din klovn. Så sæt dig dog ned, din klovn. Så er det bare mig i gang. Hun er så smuk, ikke? Og hvad så? Mor! Jeg har pisset bukserne. Christian, du råber mor ved din video. Mor, jeg har pisset bukserne. Christian, hold i kæft, du. Der er der var en af mine. Hej, Maria, men er vi glad? Vi tror på. Skal vi spille trupper med næserne? Så går jeg din. Karl har sin venstre tilbage, jeg har min højre tilbage. Kan vi lige sætte os med? Af for helvede! Vi kan sætte os her, så det passer rigtig meget. Ej, du bryg! Det gør så bare godt, fordi jeg har venstre fod, og du har højre fod. Nå ja, for vi spiller begge to fodbold, det gør Christian også. Ja, det er bare ude. Ej, Christian, du har Christian fod, du vil blive. Kæft, når jeg den her video. Der er nu! Nej! Nej! Christian, ned med dig, mand! Oh. Nej! Nu sidder min rigtig løs. Ingen kan sidde her væk. Pille og pils og snak! Kan ikke se, at min sidder lidt løs? Det lader mig at skubbe den ud, min klovn. Her, Karl, sæt dig ned. Sæt dig ned, så alle kan se det. Ja, for helvede, mand. Jeg skulle da på YouTube. Det gør vi op. Det gør vi op. Du skal ikke vinde igen. Lad nu gå. For satan! Vi har en sand vinder. Farvel. Du har vores dagens YouTube-video.